Ja, hej og velkommen til Lasses udfordring nummer 1. Jeg har fået stillet til udfordring, at jeg skal klare at drikke disse 3 kakaomælk, som svarer til 1 liter, 2 liter, 3 liter, 4 liter, 5 liter og 6 liter kakaomælk. Nu skal I jo se, om jeg kan klare det, hvilket jeg jo er helt sikker på, at jeg kan. Hvor de dog tager billeder alle sammen, mamma, jeg kan slet ikke klare det her. Nå, men du kan følge med om lidt, hvor jeg vil prøve at drikke disse 6 plus 3, det giver så 6 liter kakaomælk på 20 minutter. Vi ses om lidt. En god overgang, mand. Kom så til far. Skål. Skål. Ah, 20 minutter endnu. Hvor gedeskæg er det her? Hvad bruger I det til noget? Ja, det er jo ingenting, mand. Og det er jo allerede drukket den ene. God skraldspand. Kom her, Simma. Kom her. Kom her. Kom her. Det behøver ikke at skynde mig jo. Vi har ham med, så vi kan se alt det der, han laver. Shit, det var 2 liter allerede, mand. Det har gået 3 minutter. Shit. Godt være, vi skulle have taget de 7 i stedet for. Det kan jeg ikke skide. Han har været kokgjort, så er der færdig nu. Er der prøvet det før? Hallo, der er gået en 4. Han er, prøv at se, der er 5 minutter, ikke? Ja. Er du sindssygt, hvor det skummer indvendigt, mand? Også fordi jeg sidder nede med bæltet. Han kom lige over tyren. Igen. Nej, det er jo ikke sjovt. Du skal spænde op. Okay. I'm a womanizer, womanizer. Værsgo. Skal du brække dig, Lasse? Ja. Ej, det pisser jo ned, mand. Hold kæft. Jeg er ikke spændt dig, mand. Nej, det bliver igen, det skal jeg ikke se. Hvor er det ulækkert der. Du drikker aldrig kakao med igen i skolen. Vi gør dig en tjeneste. Se hvad. Hvad, Lasse, hvordan har du det? Se hvad, kan der komme med? Kan du tage en liter mere, så? Lasse, kig lige op. Lasse, helt seriøst, det er ikke parat der, du bliver nødt til at gøre det igen.
Du kan ikke godt brække dig lige. Det var nok meget godt, selv skulle gå ud og fik det hele. Altså, jeg fik ikke noget, du bliver til at gøre det igen. Au! Nej, jeg kan ikke mere med. Det kommer også fra næsen, jo. Kæft, Simba! Giver du op, Lasse? Ej, nu må du fast. Du kommer også klumper med. Nu kan jeg knække mig på de græsbærne, Patrick. Det er orden. Gør det igen. Nu kommer morgenbrød også med. Tag din tår kakao. Hvor er han syg. Hvor er det godt arbejde. Jeg skal lige her i 2 minutter. Har tiden stoppet, mens jeg knækker mig? Ja, jo, selvfølgelig. Jeg må have strøget så meget, jeg kan ud af kæften på mig. Simba, sit. Sit stille. Det er jo fedt billede her på. Nej, når man lige siger, det er lige mørkt nok til at gøre det, men de fandme stadig griner. Tiden er stoppet, Lasse. Du kan stadig nå at vinde de 100 kroner. Du skal bare drikke 3 liter mere. Det er hårdt, når jeg fryser samtidig. Du er pisse idiot og vente dig om den anden vej, når du knækker dig, så ikke du får billeder af det. Jeg tænker, det regner lidt. Dans for mig. Tak. Det løber stadig ved næsen, mand. Det sviger næsen. Fucking koldt, mand. Så må du løbe lidt dans. Løb lidt rundt. Dans. Simba? Simba, kom ind til far. Nej, det skulle du ikke. Jeg komme derhen, når du ikke. Simba. Det er fint nok. Helvedes, mand! Ja! Det er altså ikke værd, mand. Løb. Hvor meget tilbage er den? Jeg tror ikke, man kunne knække sig kakaomælk. Now you know better. Sander jo bondet. Velkommen til Mythbusters. Vi har her afprøvet nogle minutter at brække sig 3-4 liter kakaomælk. Og det er bevist, du kan selv se. Det herovre. Et eller andet sted. Jeg fryser, mand. Skal du nu at drikke det? Du har ikke med 5 minutter. Klar, man står og smider bukserne hele tiden. Womanizer, I'm a womanizer. Nu skal jeg snart igen. Det vil jeg være hjælp. Simba! It's go, man!
Hvor er det ægelt, når det er koldt, når det kommer op, mand. Nå, Lasse, giver du op, eller hvad? Ja, nu kan jeg ikke. Nå, fint nok, så er der 2 lige. Hallo, så sig det, du er ikke klogere end 10 år. Jeg er ikke klogere end 10 år. Jeg er ikke klogere end 10 år. Ikke til. Jeg er ikke klogere end 10 år. Fuck, det gør det. Sig det også lige til paparazzien også. Jeg har fået det. Ja. Nå, skal vi gå ind for? Ja. Lasse, giver du op? Ej, hvor er det klart, mand. Kom, Simba.